Det er snarere blevet et sprog end et spil for mig. Det har afholdt folk fra at spille med mig. Det har ærget mig lidt. Det er derfor, jeg har lavet min skakklub, fucking skak. Hej så. Skakringene. Jeps, kom ned og spil. Det er dejligt vejr, jo. Fra ned til den sorte plads, eller det vi kalder det sorte felt. Det er simpelthen det mest chilleren, man kan foretage sig overhovedet. Og så drengene. Ja, det går hurtigt, mand. Svedigt. Får en lille psykose en gang imellem. Skizofreni er også en til, at jeg begyndte at tage skak dybt seriøst. Jeg skulle have et holdepunkt, som både kunne give min hjerne et åndehul, og som også ville være et sted, jeg kunne vende tilbage til, som ikke ville ændre sig. Det skulle være det samme. Og startpositionen i skak, den er det samme hver gang. Det er vildt, ikke? Jeg startede den her gruppe ved at invitere 12 af mine venner. Og nu er der mere end 12 mennesker, jeg ikke engang ved, hvad hedder. Hej alle sammen. Skal vi prøve at tage et spil? Nej. Mangler nogen at spille med? God kamp. Det er lynskak, så alting kan ske, ikke? Jeg var besat af det. Alle aspekter af skak. Jeg spillede korte spil, og i løbet af 2 år, der spillede jeg 13.000 spil på internettet alene. Jeg har aldrig spillet skak for alvor. Det er ligesom at se på stjernehimlen. Det er smukt. Det er uforståeligt. Men der er en form for sammenhæng. Og des mere man borer sig ned i det, des mere forstår man, at man ikke forstår sammenhængen. Og på den måde, så er det et smukt billede på livet.